Velkommen til CrossNyt TV, hvor vi vil kigge lidt på de her fordomme, der har været ved Litbrace, nemlig med, at den brækker kravben. Jeg står med importøren, Thomas Grøder. Thomas, har det noget på sig, det her med kravbenen, det går ud over dem? Nej, det har det ikke. Det der er i det, det er, at i USA, der er der nogle AMA-læger, altså ligesom DMU, som der har været inde og lave analyser på de skader, der har været efter Litbracen er kommet til. Og det viser sig, det er, at kravbenskader, det er egentlig det samme, som det hele tiden har været, før Litbracen kom. Det der så er, det er, at nakkeskader generelt, det er faldende. Så man kan sige, det har ikke noget på sig med skaderne med kravbenene. Så nogen, der snakker lidt om, at den går ned og trykker på rygsøjlen bagpå? Ja, altså man kan sige, der er jo med hensyn til Litbracen, så skal den jo gå ned og trykke ind på bagved, fordi den, det tryk, der kommer fra hjelmen af ned på Litbracen og videre ned, jamen den trykker selvfølgelig ned bagved op, men det er ikke noget, der decideret går ind og beskadiger med, at det er strutten, som der går ind og ødelægger noget. Men der er også noget med, at der er nogle nakkestykker, som folk de ikke er bevidste om. Ja, det er rigtigt. Det man skal huske, det er på Litbracen, at man, hvis man har været ude for et kraftigt styrt, at man egentlig skal tjekke sin Litbrace. Og det der er i det, det er, at man simpelthen piller et bagstykke af, lige det her på den også. Og så kigger ind bagved her og ser, om det her stykke her, det er knækket. Og hvis det er, jamen, så kan man selvfølgelig få reservedel hos sin forhandler. Men det er vigtigt, at man lige tjekker det en gang imellem i hvert fald. Hvis nu skal man være helt sikker på, at man har justeret det her ordentligt, så er det også ved forhandlere. Er det Motopro, der henviser til alle forhandlere? Ja, vi henviser til de forhandlere, vi har rundt omkring i hele Danmark. Og så har der også været nogle rygter om, der vil komme billigere modeller Litbrace. Ja, det er rigtigt. Litbrace har produceret en ny, der kommer her til starten af november. Kommer der en ny model. Det, der så er i det, det er, at det er en Adventure-model, som der kommer til at lægge udsalg til 1799 kroner. Det, der så er i den, det er, at den har, du har ikke samme justeringsmuligheder som Kloppen og Sporten. Men man kan sige, at der vil være nogle kører, som der sagtens kan bruge den også. Så du vil i hvert fald stadigvæk klart anbefale Litbracen? Helt sikkert. Altså man kan sige, at Litbracen, den for det første er kommet for at blive. Og jeg vil sige, ja, hvis den bare kan redde en fra at komme til at sætte i kørestol eller et eller andet, jamen, så har den reddet det, den skal i hvert fald. Der er mange, der snakker om det her med skulderbeskytterne. Det er ikke alle skulderbeskytter, der passer til sådan en. Hvad gør man der? Jamen, det med skulderbeskytteren, det er faktisk, at man skal få den justeret ind sammen med Litbracen. Det kan være, at man skal lave lidt Storm P-løsninger i gang imellem for at få skulderbeskytteren til at passe 100%. Men det kan være sådan noget som, at man skal få den til at ligge så tæt på Litbracen som muligt. Men det kan være, at man skal hen og skære lidt i skulderbeskytteren. Eller man bliver nødt til at finde en helt anden skulderbeskytter, der passer ind på den. Jeg siger tak for snakken. Jo, selv tak.